Moin! Det er episode 1. Velkommen til episode 1. Ja, mange gange velkommen. Satan! Okay. Vi skal bruge en pickaxe, jeg har lige fundet en hel masse. Det er Fitbo-style. Ej, det er sgu ej. Det er jysk. Jeg vil en træhugger. Altså, nu spørger jeg bare lige, men vi er Fynbo-stylere her. Altså, næsten alle Fynbo-stylere. Kæft, mand. Vi skal have en plan om, hvad job vi har. Ej, vi behøver ikke have jobs. Og Frederik. Nej, vi gider ikke have de der jobs. Shoot up og spil. Det synes jeg, vi skal have. Nej. Nej. Skal vi så lave mansion op på det her bjerg, jeg kan lige se herfra. Flying Jo, pig! det kan vi godt. Giv mig! Flyvende gris, giv mig dit kød. Hey gutter, jeg har fundet kål. Jeg har fundet en fed grotte. Jeg har fundet en fed grotte. Ja, og så... Sikkert Og ikke. Jeg har fundet en blomst. Jeg skal lige have grave den ud. Jeg har fundet en blomst, hold da kæft, mand. Jeg spurgte, om du ville gifte dig med mig, og du sagde nej. Hvad? Hey. Hvad fanden laver I? Hey, lad være med at... Hvad fanden laver du? Hey, Ja, det spørger jeg så, hvad fanden laver I? Gifter med mig? Hvad? Nej, jeg gider ikke gifte mig med dig. Gift dig med mig? What? Nej, jeg gider ikke. Hey, jeg har fundet en hel masse guld. Jeg tager det lige. Pia. Jeg laver lige en workbench. Workbench. Den er heroppe på sporen. Hey, æble. Kan du ikke bare sige det er æble? Og så et æble. Snak dig ordentligt danmaksk. Har du kæft det der? Kok. Jeg skal da ikke en kok. Jeg er en dansk. Kokkefar. Jeg ved godt, det er dumt, det jeg skal gøre nu. Og måske ender jeg i lava, men jeg tager fandme chancen. Jeg skal lige have den her med. Flyt dig! Hvad laver du? Hvad laver du? Flyt dig! Hallo, giv mig den! Giv mig den! Det er ikke mig der. Giv mig den! Hey, man! Tag din egen! Hallo, lad nu være! Kom der med! Amerikansk Hey, gøjler! Hvor gange du sejler? Au! Kontra! Så samler du den ikke engang op, spad. Du slår ikke! Rødt kort. Altså, så laver jeg bare Rødt kort en ny. for ulovlig spilning. Rødt kort for ulovlig pickaxing. Hold kæft. Hey! Rødt kort. Hvem har nok træ til at lave mig en økse, så kan jeg hugge en hel masse. Øj! Jeg har fundet lava. Nøj, fanden det vil er du? tæt på, jeg fandt lava. Jeg laver Hvad gjorde du? Jeg følger med her. Har du noget? Fred. Jeg gravede bare lige ned. Og så fanden gjorde du det? stødte jeg bare lige ind i lava. Jeg Så har jeg var en blok fra at falde i lava. Jeg skal lige have et stykke kobbel. Fordi jeg vil prøve at være sej, ligesom de andre. Jeg har fået iron. Masser af Jeg iron. orker det ikke. Prøv lige at høre, jeg har... Ja, okay, jeg orker næsten ingenting. Men, John. hvornår Chok. skal vi bygge det der hus? John! Hey John. Hvor skal jeg bo hen? Jeg magter det ikke, John! Nå! Frederik, kan du huske at Jeg var tage langt ned. Hvad bliver vores plan? Kæmpe farm, kæmpe mine, kæmpe hus, Kæmpe alt. kæmpe alt. Kæmpe pig. Nej, hvor er du ulækker, mand. Jeg har fundet guld. Og iron almost. Jeg er altid nødt til at være sådan en. Det er der nogen, Der er altid noget til foran. Altid. Fuck, mand. der er en mine her. Wow! Fuck, den her, den går Jeg langt kan ned. se mig hugge kul lige nu. Undskyld. Det skal ikke ske igen, eller? Skal ikke jeg faldt ned ske igen. Undskyld. Jeg vil godt have en 20'er. Det står mine der. Altså, gutter, skal vi ikke gøre ligesom vores, Jeg eller finder min aldrig held i op hvert igen, fald, tror jeg. Banana Pylor, random comments and questions. Hvis vi får nok seere, så kan vi jo lave det der, hvor hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til os, Min mor hedder Bente. hvad vi laver i vores dagligdag, hvad vores yndlingsmad er, eller Ja, sådan min noget. mor hedder Vi Bente. kan også, vi kunne også sige, at de kan give en idé til, hvad vi skal prøve at bygge. Ja, god idé. Og så give os måske nogle missioner med at skaffe os nogle, eller sådan Ja, missioner. Bygge os et hus ud af lort. Et eller andet. For I for satan, Jason, så er det sammen, mand. Nej, jeg tager mig aldrig sammen. Jeg er Jason. Survival. Jeg kan ikke tage mig sammen. Jason boy! Eller noget. Jeg kan simpelthen både det. Jason, hvor er du? Watch out, we got a badass over here. Why do I hang Need on more me? assistance. Jeg laver lige 4 svær. Hvorfor 4? Du skal sgu da ikke have noget. Du kan ikke få noget at håndtere sådan et. Jo, Jeg jeg hugger er bare iron. pissegod.
Hvem Jeg er var i- Redstone Guy egentlig? Hvem er dem, der... Er der nogen her, der er gode til Redstone her? Jeg må bruge noget dør. Jeg er også fin nok, men jeg er kraftigt ikke god til det. Jeg sutter. Jeg synes, vi Jeg er skal fin. måske se, om vi kan skaffe os en piston door. Ja, det er faktisk rimelig fedt. Jeg Fedt er dog. ikke det skarpeste. Wow, Jason, hvor er du? Jeg er i gang med Åh, at hugge træ, og jeg 90 tror, jeg har FPS fundet noget sugarcane. lækkert. Hey, der er Ja. en her. Der er en her. Er der ikke en, der lige vil lave en ovn, var? Så er I søde? Jeg kan Hvad godt gav lave en. Så er I nogle skatter, Fordi hva'? at, jeg har, hvad? Altså, jeg er hernede, jeg skal 33 til at lave- iron Wow, Hey, det er ved at være og nat nu. 36 coal. undskyld. jeg lavede Frederik, det der. har du sat mobs på? Slap af. Så vil jeg godt vide, hvor fanden de er henne. Jeg kan se mange. Jeg har ikke stødt på et endnu, og jeg går ned i en mine, uden overhovedet at have nogen fakler med. Ja, så er vi to. Men jeg nu er der lys, fordi jeg lige har lavet furnace. Jeg tror aldrig, jeg finder op igen herfra. Jo, eller hej, det gør jeg Frederik. faktisk, men... hvor hader jeg at være syg. Wow! Hvad vil du? Chok! What the fuck? Hvad? Hvor fanden? Hey, iron! Hvad vil Hvorfor overser du altså iron, Frederik? Det er du dårlig til. Eller god til. Ja. Oh my god, nu. Oh my god. Oh my gylde. Det er fordi, jeg gad ikke Det er lide, sådan, jeg noget, gad ikke til det er sådan noget, vi siger på rigtig jysk. Oh, Ja, gylde. det siger Ja, de på, men nu er det jo lige Fynbo-style, så... Ja. Nej, prøv lige at høre her. Prøv lige at høre. På rigtig jysk. Prøv lige at høre her. Snak på ordentligt dansksk. Nu skal Hallo, jeg prøv lige at høre. fandme sige dig igen. Nu skal jeg Frederik, prøv lige, Du siger, du aldrig finder op, ikke? Frederik, har du ikke noget mad? Ja, jeg har styr på det nu. Det er fordi, jeg har lige glemt det. Jeg har lagt som det. Hvilken vej gik jeg egentlig? Oh god. Nej. Frederik, du skal ikke slå på mig én gang. Så bliver jeg ked af, at der begynder at græde. Fordi du dør, gør det ikke sådan? Jo, jeg har kun 2,5 liv tilbage. Okay, Kasper, hvis du havde sagt det til mig, så havde jeg kommet til at slå dig. Jeg er sådan en, Jason, lad være med at gøre det der. Okay, så gør jeg det. Hvor er I henne? Okay. Jeg tror, jeg er Vi på er en på Minecraft-server. lag 92. Eller på en Minecraft-server, og så sidder jeg sådan og snakker med jer. Og så, hvor jeg er henne? Jeg er kraftigt inde på min værelse. Der ligger Jeg- et sværd til jer i en chest. Jeg er i Danmark. Jeg er i Danmark. Ej, det havde jeg ikke regnet ud. Desværre er jeg i Danmark. Nej. Dejlig kold Danmark. Du vil hellere være i dit hjemland. Ja, hjemland. Hvad? Hjemland. Altid godt. Jeg gad kraftigt meget godt være der, eller... Jeg gad godt være der, hvor du stammer fra. Eller bo der, hvor du stammer fra. Wow! Du, hello, hvor er I henne, gutter? Lægger sådan en burde. Like some butter! Nej, lægger sådan en burde. Nå, okay, big boy. Jeg kan ikke finde jer. Jeg har en hel masse fakler nu. Eller, Jeg føler en hel mig- masse, jeg har 8. Jeg føler mig ensom. Det er godt. Ensom er godt. Jeg føler mig meget ensom. Jeg kan ikke finde Hey, jer. Iron! Like some butter! Pata. Hvor er I henne? Jeg er der ved spawn. Jeg er i Danmark, tror jeg. Agtigt et eller andet. God. Wow. Åh, gylde. Hvad lavede du, Jason? Ja, Jason, hvad lavede du? Undskyld, du er omvendt. Vi skal den her vej, Jason. Snak ordentligt dansksk. Wood. Altså, Hold Wood, kæft, det er et ugly hus. Du har lavet det der musbas. Det skal bare være... Men vi For slutter episode 1 her. Moin! Moin.